Hej og velkommen til Kernegården. Nu vil jeg give en lille tur. Jeg er stadigvæk på Fejø, eller jeg ved ikke om det er stadigvæk i forhold til sidst, men jeg er i hvert fald på Fejø på anden uge. Og jeg er kommet til et sted, hvor de laver æblemost og æblecider. Og de har deres egen økologiske æbleplantage. Men jeg vil lige give en tur, og den bliver nok rimelig lang. Så lad os se. God tur. Det er så Kernegården, og vi kalder det lukket i dag, fordi jeg er faktisk alene hjemme. Anita, hun er lige inde med noget ind til en kunde inde i København. Det her, det er vindmøllen, som er hørt til her. Den virker ikke lige nu, men den bliver der snart set på. Det er ned til stranden. Der kommer vi nok ikke helt ned, men det er utroligt tæt på. Det her, det er selve sejleriet. Det er inde bagved i hallen. Vi starter lige herover. Vi starter lige op med hovedhuset, som er her. Se en rigtig fin have, der er her. Ah, men det er så lækkert. Og det er så, som der så fint står, gårdbutikken, og så ligger sejleriet inde bagved. Og herover der er der, den venter vi lige med. Her er der en indgang. Og her er der en anden indgang. Og det er den, der er indgangen til huset. Her har vi værkstedet. Og her har vi indgangen til den ene lejlighed. De leger nemlig også nogle ferielejligheder. Nu skal vi bare se her. Det er altså bare guf. Der kommer nogen her lidt senere i dag efter 3. Jeg bare se en gang her. Det er en lille lejlighed, det her. Jeg skal lige skoene af. Sådan. Køkken, sovesofa, der er det hele her, lille tv, værelse til to, og et toilet, og så tjekke lige udsigten. Bum. Det er der noget ved, og der kommer vi jo ud lige om lidt. Og herinde bagved, der er der en større lejlighed med et første sal også, hvor der kan sove 8 i alt. Og den her tror jeg nok, den er beregnet til 2 eller 3 stykker. Skal jeg lige sko på igen her. Nå ja, og i øvrigt herinde, der har de sidste 3 dage, der har, Thomas Hermann fra Masterchef og Puk Elgaard, som de fleste nok kender. De har boet her sammen med TV-crew fra DR, og Annette Heik, hun kom også i går. Jeg har fået hils på dem alle sammen, og Annette Heik fik jeg lige givet hånden og snakket lidt med. Det var sgu meget skægt. Nå, anyway. Så går vi ud her, lægger tønderne og 3 havkajakker, som jeg håber på, at jeg kommer ud og prøver en af dem. Jeg var dernede den ene dag, men der efter jeg var gået 40 meter ud, og vandet stadigvæk ikke nåede mig til knæene, så tænkte jeg, så gider jeg ikke at sætte kajakken i. Så nu må vi se. Jeg håber, det når at blive til noget. Det er fredag i dag, og jeg kører på mandag, så nu må vi se, om vi kan nå det. Og kan lige lave et hurtigt vy ind i sejleriet. Og det kan man sgu ikke rigtig se fra refleksionen. Sådan lidt. Og der er så hyggeligt her. Så prøv lige at tjekke det her. Bum. Og derovre, der bor jeg. Det er der, jeg sover. Der er lidt koldt, fordi at den danske sommer er, som den jo engang imellem er, ikke så hyggelig. Jeg vil lige til at kigge ind her. Kan man se noget der? Nå, vi kan lige åbne. Se ind. Casa del Joe. Yes, baby. Og en lille fin hilsen til Woofers. Sådan, så er vi tilbage igen. Batteriet røg lige. Det var egentlig meget passende. Ja, og igen ned til stranden. Herinde bor der lidt kaniner. Den bor der mange af. Hej med dig. Og her har vi folden, hvor gederne går lige nu. Der har vi lige flyttet herovre fra. Kommer vi til. Så skal vi lige ud om her. Den store indgang til sejleriet. Og her gik gederne før. Og der gik jeg i gang med at slå det ned i går. Og så
kunne jeg desværre ikke få buskrydderen til at virke ordentligt til sidst, så nu må jeg lige finde ud af gederne her. En port, som jeg har ordnet i går. Hallo. Der er den ene af gederne. Hej med dig. Hej med dig. Så er vi så om på bagsiden af ferielejlighederne. De er lige der. Det var der, vi stod før. Og det er så den store derinde med første sal, hvor man faktisk sover deroppe oven på den anden, blandt andet. Og der er lige nogle heste. Den store, den hedder Klokkeblomst. Og de to andre hedder henholdsvis Robin Hood og hvad var det andet? Noget med A, tror jeg nok. Det kan vi se lige om lidt, for der er navneskilte hernede. Og i øvrigt så har jeg to nogle sindssygt flotte billeder. Det herude, det er vest, nordvest eller sådan et eller andet, hvor solen går ned. Det ser bare hammerne godt ud. Her er Klokkeblomst. Hun er lidt sky i hvert fald over for mig. Når jeg har mad, så vil hun gerne, men ellers ikke. Fair nok, ikke? Det kender man godt. Og så går vi ned til det, der hedder skoven. Og som man måske kan fornemme på de begreber, der bliver brugt, så er det et semistort sted. Og her. Og herinde, der bor hestene. Der kan vi se lige om lidt. Det her, det er vel til høns, kan jeg forestille mig. Der har vi da en lille and. Åh, der er en fugl, der ikke rigtig kan komme afsted. Og hvem bor her? Som mænd. Hej med dig. Nå, må hellere. Det kommer nok til lige at tage et stykke tid anyway, så nu lader vi snakke med alle dyrene. Lidt høns og en hane. Og han vil sindssygt gerne gøre opmærksom på sig selv. Når han er derovre bagved, kan jeg se. Lidt kaniner. Lidt flere kaniner. Fortsætter vi. Og det er jo også meningen af det her, det er sådan så når, når gæsterne kommer med, og de har børn med, så er det her et sted, de kan komme ned og lege. Vi ser lige om lidt her. Og her der er den lige. Kom så, kan du det? Det var godt. Klokkeblomst. Robin Hood. Og Hannibal. Så mænd, det var hestene. Og herinde, hvem hun bor her? Ja, som er nede på et andet fold lige nu, den ser vi om et øjeblik. Og det er så legepladsen. Og prøv lige at se det her, det er simpelthen fuldstændig ideelt. Til, hvis jeg var her som unge, jeg ville da tage en hel liv af, det ville simpelthen være så skægt. Ja, og her der er lige nogle brædder, jeg har slæbt ned, jeg skal lave herovre ved rutsjebanen. Der er Anita og Kai gået i gang med at komme lidt beklædning på, som jeg vil prøve at se, om jeg kan lave færdigt i dag, eller i hvert fald komme et stykke med det. Også få savet noget af det her af, som er lidt for langt, og så skal der laves en lille huleagtig ting her. Så på den her side, hvor jeg filmer lige nu, der skal der være dækket lidt til, og på det der er den sidste, der skal være, så skal der ligesom være indgang derovre, så ungerne kan lege en lille hule derinde. Det bliver meget godt. Og lidt flere kaniner. De er simpelthen så cute. Hej med dig. Hej. Hej. Skal vi se, om vi lige kan finde lidt til jer? Jeg håber, jeg giver jer noget, I kan spise. Okay, det var ikke så vellykket. Det var ikke så vellykket. Kan du få den? Kan du få den? Nej. Kan du få den? Og herover der er der et bålsted, dem er jeg et par stykker af. Og så er der sådan en fin konstruktion her, som ikke ser helt ny ud mere, men må bare krydse fingre for, at skidtet holder. Og ned til stranden. Bum.
Prøv at se, om jeg kan gøre alvor ved at sætte farten lidt op. Men jeg ved ikke, om man kan høre det på kameraet, men der er jo masser af fugleliv her også. Det kan jo slet ikke undgås. Det er simpelthen skønt. Og så går vi ned til folden, hvor vædderen Alfred og hans kone er. Nu skal vi lige se, om jeg ikke kan lave et andet smart saksehejs her, fordi det er lidt besværligt at få med det over. Jeps, det kunne jeg godt. Så. Det er ham den store, der er vædderen. Og han skulle kunne være lidt aggressiv, har jeg lavet mig fortælle. Men lige nu så får han ud på smidt, om han har lyst til at smutte. Så det er fint nok. Hej med jer. Hej med jer. Hvad? Er der kamera på igen? Hvad? Er der det? Jeg er slet ikke farlig, men jeg har heller ikke noget mad med. Nej, det har jeg ikke. Hej med dig. Du er da en værre karklud, hva'? Du er da en værre karklud. Hva? Ja, det er godt. Det er godt. Hej med dig. Hej med dig. Hej. Jeg gør ikke noget. Nej, jeg gør ikke noget. Ja, det er godt. Så nu kommer ham den store der. Nu vil han også. Nu tør han godt. Det er godt. Nu rejser jeg mig lige, ikke også? Det var godt. Så. Ja, det er fint. Ja, det er fint. Og så hernede bagved, der er der... jeg tror nok, det er 1000 eller 2000. Det kan jeg ikke lige huske, hvad han lige så sagde. Hvad hedder det? Æbletræer. Og det skulle på Farø være en meget lille mængde. Det er vist nok 1000 træer, de har. Jeg tror, Anissa sagde, at i alt så er der på Farø, er der vist 200.000 æbletræer, sådan ungefær, ikke? Hvad? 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 Det er det også del af det. Og hernede bagved, der er faktisk, ja, hvad skal vi sige, og der er ikke en halv kilometer, men der er et lille stykke dernede. Der ligger en anden gård, som de også har til blandt andet udlejning og til lager æblemosten. Og der er også et etiketteri, som det så fint hedder, som jeg også har været nede og prøve. Det er jo meget sjovt. Ja, så er vi ved at være færdige. Ja. Kan vi lige komme op her? Nu kommer vi op på bagsiden af huset. Nu skal se, om jeg kan det her. Oj, den er lidt kneben. Det gik. Bagsiden af hovedhuset. En file. Fine træer. Jeg ved ikke, om det er pil eller hvad der. Og der er en lille dam herinde også. Det er stort set det. For kernegården. Ah, men det er jo lækkert. Det er sindssygt lækkert. Det er bare et skønt sted. Og fede mennesker. Så ja, men det var det for den her gang. Ha' det rigtig godt, og nyd livet. Hej.